sin 104.011 med dag og dato. Og dagen, der kan man vælge, om det skal være tysk eller på engelsk. Den har begge dele i sig. Uret er vandsæt til 200 meter med skruekrone og har en tovejs dykkerlynette og har lås med EasyLink, så man kan hurtigt justere uret, hvis det er for lille eller for stort lænken, så kan man justere det hurtigt. Uret har tyk safirglas og Sellita SW 200 top grade urværk, som går meget præcis. Gangreserve 48 timer. Prisen er 13.965 ved bankoverførsel.